God jul alle sammen. Okay, det er jo nok ikke jul endnu, men fuck du det. Okay, hej alle sammen og velkommen til. I dag er det 9. december, og her i Nordjylland, som jeg bor i nu, der sned det helvedes til. Vi kan godt sige, at det ligger 20-25 cm sne. Og nu er det kun, klokken er 1 om morgenen, og det sneer stadigvæk. Det er et rent helvede. Men I kan se, at jeg fjerner det her opkame. Jeg mangler godt nok lige lidt her. Jeg tænker, at jeg ikke lige fjerner alting, men jeg fjernede en stor del. Og det har krævet en del kropstone og nogle skovler og sådan noget. Men sådan er det jo. Vi ser frem til, at... Det, jeg elsker ved det her, det er, at vi håber på, at vi ikke skal i skole. Fordi der, det kunne være så fedt at ikke skulle i skole. Og som jeg lagt mig til, så jeg uploadet det en hel del. Men det er fordi, jeg skal også lige rydde min harddisk nu. Fordi nu vil jeg gerne være klar til at uploade på en anden måde. Fordi jeg føler ikke rigtig for, at jeg kan lide den her måde. Fordi hvis jeg spørger jer om et eller andet spørgsmål, så kan jeg ikke huske, hvad jeg spurgte om. Og så hvis jeg svarer det, så hvis jeg skrev is eller et eller andet, så ville jeg jo tænke, what the fuck? Fordi jeg kunne ikke huske det, jeg skrev. Så jeg bare sådan, hvad snakker han lige om? Og så er det bare rimelig fucked. Så jeg tænkte mig at gøre det på en anden måde, efter jeg har uploadet. De har også i singles play her, og alt det her andet noget, jeg har. Og jeg har uploadet Magicka, som I nok har set. League of Legends, jeg har uploadet Amnesia. Den burde I virkelig gå ind og tjekke. Den er virkelig sjov på en eller anden måde, men alligevel så uhyggelig for mig. Og jeg kunne altså ikke, jeg kan altså ikke få facecam på dem i PT. Desværre. Fordi jeg ikke har et webcam. Så det kan jeg altså ikke lade sig gøre til at starte med. Og så ved jeg ikke, om jeg har fortalt jer, at jeg begyndte på den her server, der hedder Paradox Faction Server. Det er mega hyggeligt, og vi er 13 i en faction, der bare sidder og chiller og sådan noget. Og så skal vi snart til at raid her. Så det skal nok blive fedt. Det der er fedt som faction, det er, når du begynder at raid de andre factions her. Hvor du begynder at lave TNT-kanonen for at smadre muren og sådan noget. Det er sådan, det synes jeg, det er fedt nok, at du ikke bare kan mine derind. Du skal springe TNT'en. Eller du kan også gøre det med creepers også. Det er faktisk tilladt. Desværre, fordi jeg synes, det er en lidt for nem måde. Det kunne være fedt, der, at du er det der, du skal sætte din TNT-kanon op. Og modsatte, det kan nå at spolere, at du sætter den op og alt det der. Men det kan de ikke med en creeper, og så skal der også være angreb om natten. Og tilfældigvis, der kan også være, at der er tidligere om morgenen, der er Minecraft. Men det er jo, det er lige meget jo. Men vi skal have givet en masse træ, fordi vi skal lave det her træ. Vi skal lave det her rum her, hvor vi kan have vores julehus-agtige. Hvor vi skal have vores pejs og gaver og alt muligt. Så skal vi have plantet et juletræ derinde også. Så der er sgu så meget, vi lige skal. Så det er bare lige med at få en masse træ. Jeg tror, vi skal bygge murene ud af loks. Det kunne faktisk være rimelig fedt. Altså bare rene loks. Det bliver dyrt, men jeg tror, det bliver rigtig, rigtig fedt. Nu er det også kun 9. december, så vi kan jo stadigvæk nævne en masse. Og hvis vi slet ikke nævner, så laver vi bare 24 som et ekstra, ekstra langt afsnit. Selvfølgelig. Så det var fedt nok, egentlig. Den kan jo sagtens være en time eller et eller andet, og det skal slet ikke komme ind på det. Det er bare, at vi skal nå de her forskellige ting her. Og så se, hvor langt vi kan komme. Jeg har også lige det her træ hernede. Jeg havde også set sådan nogle halvtræer her. Jeg skal nok have plantet nogle saplings igen. Så vi ikke sådan helt løber tør for savlings. Det ville jo være forfærdeligt. Men de eneste træer godt kunne være, det er de her kæmpe træer her. Når vi ikke har MC MMO på, hvor du bare kan højklikke, så tager du bare helt træet. Det er så fedt. Hov. Okay. Lad os se her, hvordan fanden skal vi lige få bygget det her. Vi skal lige have lavet en axe, i hvert fald. Her.
Okay, vi har en del cobblestone faktisk alligevel. Hov. Haps. Lad os se her. Okay, vi skal lade det her på en eller anden måde. Jeg tænker, vi gør sådan her. Og så gør vi sådan her. Og lad os se her, den er 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det kan vi egentlig godt. Jeg skal være lidt lavere. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så er så der plads, så kan vi gøre sådan her. Jeg skal se, hvor meget plads der er imellem her. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Bum. Så passer det også. Gør så. Så er det bare lige så match noget. 1, 2, 3. Og 1, 2, 3, 4, 5. Og så er det 2, 3. Åh, yes. Det ser allerede godt ud, det her. Okay, vi skal have noget mere træk, og jeg føler sådan lidt på det. Jeg føler, vi er langt fra han op. Vi klikker sådan her. Haps. Så skal vi have lavet guld til sidst. Jeg tænker, at der skal vi have sådan noget almindeligt træguld derinde i. Hops, hops. Så har vi også en del til at hugge noget træ. Der æder med os bare mange saplings. Det var også sindssygt også. Så. Altså, jeg håber, at jeg... Hvis I kan lide det her juleafsnit her med det her hygge her, så skal jeg så bare lige trykke like. Fordi så får I den her fornemmelse af, at I faktisk kan lide det, og jeg skal blive ved med at lave det. Jeg synes bestemt selv, det er hyggeligt, og jeg sørger for lige at se, om jeg kan få en texterpack link ind. Så det ikke bliver noget problem overhovedet. Det var, jeg får så mange spørgsmål. Hvor kommer der texterpack link? Jamen, det er bare, fordi jeg slækker helvede til, når det handler om sådan noget. Sådan, jeg orker virkelig, og så vil jeg også bare gerne spille det her faction her. Men det er simpelthen ikke godt nok. Jeg skal nok smide det link i beskrivelsen med det samme. Når jeg er færdig med den her video her. Og så skal jeg lige have den uploadet og renderet. Eller renderet. Også redigeret faktisk. Det som jeg nu kan. Og så får jeg snart Photoshop, så jeg kan begynde at lave baggrunden, og det er muligt lækkert. Det glæder jeg mig til. Så kan jeg lave baggrunden til mig selv. Så kan man nemlig få det, man selv vil have, uden at andre folk skal lave det. Så kan man sådan selv vælge, at det vil jeg faktisk gerne lige have det der, og jeg vil også gerne lige have det der i stedet for og sådan noget. Det er det, jeg godt kan lide ved dig. Det du selv kan vælge, hvad du vil have. På din baggrund. Fordi nogle gange så får du sådan en baggrund. Jeg har faktisk været tilfreds med alle de baggrunde, jeg har fået indtil videre. Men jeg har på fornemmelsen, at hvis nogle gange så kan man godt få sådan en baggrund, men man kan ikke rigtig lide den. Fordi man ikke selv har valgt det, der skal på. Men I må gerne lige velkommen til at lave baggrunden og introer til mig og alt det, nu har lyst til. Så kan vi se, om jeg får det brugt. I er selvfølgelig velkommen. Altid. Jeg siger bare, at I skal bare lave løs. Så får vi se, om jeg kan lide det eller ej. Så. Den der lorte træ her. Der er godt nok mange zombier sådan noget. Hold fast det snæv udenfor, det er helt vanvittigt. Jeg vil prøve at se, om jeg kan få taget et billede af det her senere, og så smider jeg det op på min Facebook.
hvis I skal tjekke min Facebook ud, der er et link ned i beskrivelsen. Og der kommer så opdateringer og sådan noget hen løbende, hvis vi livestreamer. Fordi jeg laver ikke en video på YouTube, hvor der står, jeg livestreamer. Så I skal tjekke min Facebook. Det er der, det kommer til at stå, hvis jeg nu gør det. Ellers så får jeg sgu ikke livestream at se, fordi det kommer bare på min Facebook. Og på min Facebook, der er jeg så velkommen til at stille spørgsmål og alt muligt lækkert. Det stiller jeg bare der, så skal jeg nok svare på det. Fordi det er så træt at svare på kommentarer i YouTube. Fordi det er sådan en underlig måde. Men på Facebook, der er det noget andet, og der kan andre folk også gå ind og svare, hvis de har spørgsmål. Så det er da så smart ved det. Så jeg sidder og finder noget clay. Sådan der. Skal jeg endda spille Faction igen lige her om lidt? Derfor har det været godt nok lidt frem og tilbage. Men forhåbentlig er vi snart færdige med det her kedelige træhugning. Men jeg synes, det er en fed texturepack, vi har på det her. På de her træer. Det synes jeg, det er fedt nok. Hov, jamen for helvede. Sådan der. Okay, vi skal lige have det her træ her. Og så tror jeg, vi siger tak for i dag. Nu er det også blevet nat og alt muligt. Jeg siger tusind tak til alle, der følger med. Jeg håber, I har nydt den her video. Og husk at like og subscribe til min channel. Og så tror jeg, jeg går i seng. Vi ses. Hej hej.